positiv, fucking fed fest her på, vi lader det gode liv. Jeg får det mærkeligt for. Du er jo vant til at have hjernen i hånden. Det er sådan nogle mærkelige tendenser. Der er hjernen til venstre, en af de stærkeste mennesker, jeg mener. Så det han havde, fordi han ikke er akademisk, men han er ikke klodset ligesom Tetris, så det er patetisk. Jeg elsker bare rigtige mænd, der kan spille på jobs og benytte sin kok og faktisk løfte mig op. Yeah, Joachim B. Olsen, han er flashy og bling. Han er god til at kaste med ting. Han er god til at bruge andres penge. Det er de kulde stod, der kommer fucking ind. Så Joachim er the man. Har jeg ret? God damn! Så det er klart, at vi er os. Jeg vil gerne bede jer alle sammen synge sammen med os. Og Joachim, og Joachim, og Joachim B. Olsen. Forestil dig dig og mig og Rita i solen. Hvis du dog bare havde gået lidt længere i skolen og ikke var så bange for mennesker fra Polen. Det er din hobby. Du tror folk fra Polen, de er slutty. Men helt seriøst, Joachim, hvad gjorde du egentlig af vores Joachim? Hvis du synes jeg var for ondt ved dig, så var det bare en joke. Jeg ved du er den eneste på Bornholm, der ved hvordan man skaffer coke. Yeah, du er en god mand på noget. Står i det dyre ved nu og sæt ned ved båden. I'm on a boat. Yes. Bliver det mere båden? Båd. Sorry, du mister min røde tråd. Nej, det gør vi ikke. Synes I det her lort er pinligt? Jeg viser hele manhaftigheden. Har I brug for en burkini? Joachim B. Olsen. Og det her, det er min mandige parfume. Jeg får et jakkesæt til at se ud som en fucking boerkostyme. Yeah, så det er klart, vi fortsætter. Der er ikke nogen øvre overlægger. Men det er klart, vi skal ikke tage pis på lang. Så lad mig høre jer synge med mig sidste gang. Om en mand, der er smukkere end os. Joachim B. Olsen, vaskeægte boss. Skider på de fattige, han giver ikke en fuck. Han har råd til at bruge 2500 på en bok. Og hvis I synes, Joachim er syg som salmonella, så drop ud bilen bare fordi vi skulle droppe det a cappella af.